Yes, så siger systemet, at vi skulle være live, Morten. Til jer, der følger med. I dag er det en dansksproget udsendelse, og den kommer lidt ud af det blå. Og det er simpelthen fordi, jeg har fundet ud af, at der findes ikke rigtig nogen dansksprogede udsendelser i den kommende tid, og det giver ingen mening, føler jeg, når vi er så tæt på et valg. Alle kan brevstemme nu. Og Morten, lige til din ære, du er en af de få, som vi er venner, men vi har ikke rigtig nogen koordination på det politiske. Nej. Og du vil gerne stille op og stille mig nogle spørgsmål. Jeg ved godt, det havde været nemmere, hvis det er en journalist måske. Ja. Men jeg er rigtig glad for, at du gerne vil påtage dig opgaven og ligesom komme med nogle kritiske spørgsmål. Skal vi ikke kalde det det? Eller generelt bare de spørgsmål, du vil fra din side. Skal vi ikke kaste os ud i det på den måde der? Det synes jeg, men altså, så kan jeg jo stadig, jeg vil så måske gerne lige lave lidt reklame med, vi har jo lavet en før, en del 1, ikke? Altså, så det her er lidt del 2, så jeg synes faktisk, at dem, altså, der er andre spørgsmål, som jeg ikke har forberedt mig på, som jeg stillede sidst. Så til jer, der gerne vil høre lidt mere om nogle spørgsmål, så kan de gå ind på del 1. Men godt, jeg har her sådan, okay, jeg vil gerne lige have uddybet lidt kort svar. Altså, vil du stoppe Sydgrønlands uranminen der? Rigtig godt spørgsmål, fordi jeg tror, det er et meget vigtigt omdrejningspunkt for rigtig mange. Ja. Vi har 2 klare holdninger, og det lyder også åndssvagt, at vi har 2 klare. Men den ene, det er, at vi har rigtig mange, der siger uran ikke. For eksempel vores formand, han siger blankt nej til uran. Ja. Og så har vi den opfølgende del, som siger, at uanset hvad, så kan vi ikke påtvinge nogen et valg ovenfra. Det vil sige, at vi vil gerne have inddraget lokalbefolkningen og hele Grønlands befolkning i sådan en type beslutning. Så hvis vi skal svare kort på det, ja, så vil vi gerne have stoppet uranudvinding i Quendersuit. Men vi vil samtidig også gerne lige have brugt tiden til at sige, lige nu, råstofloven, den er så dårligt lavet, eller ikke, det er sådan set ikke råstofloven, det er selvstyreloven, undskyld. Ja. At hvis vi begynder på den, uranudvinding, så får vi altså kun halvdelen af indtægterne, fordi resten bliver modregnet i bloktilskuddet. Det vil sige, at vi får egentlig ikke noget ud af det som sådan. Ja. Og vi risikerer faktisk at miste hele bloktilskuddet ved en engangsindtægt. Permanent. Så lige nu, der går vi ikke ind for, at man skal starte op i Quendersuit med uranudvinding. Og vi har haft oplevelsen, hvor folk er i tvivl, når de misforstår den der med selvstyreloven. Vil I så senere sige, nej, vi går ikke ind for det, men vi vil samtidig ikke påtvinge befolkningen noget, de ikke vil. Nej, så vi vil gerne stoppe det, de har gang i nu, og så lave en folkeafstemning, og så se, hvor er folk i virkeligheden. Ja. Var det kort nok? Ja, det er fint. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge sådan, hvis nu vi så finder, og det er der jo sikkert, altså det er jo Grønland er et stort land, hvis vi så finder et superfjeld, et eller andet med nogle gode metaller eller et eller andet, langt væk fra andre mennesker, kunne I så tænke jer at prøve at ændre den der lov? Nu har jeg glemt, hvad den hed. Grønlænderlov. Ja, selvstyreloven. Altså, udfordringen vi har lige nu, det er præcis det, du siger. Quendersuit, den ligger lige ved en by. Ja. Og det er det, der gør, at der er en hel masse følelser på spil også. Ja. Udover det er der forureningsdelen. Ja. Lad os sige, at der i fremtiden kommer en måde, at vi kan udvinde uran, eller hvad det nu skulle være, sjældne metaller, på en mere skånsom måde. Jamen så vil det være dumt for vores vedkommende at sige, at vi har afskåret os det permanent. Ja. Så jo, hvis der i fremtiden kommer en måde, vi kan gøre det skånsomt over for miljøet, og det så samtidig går ud over borgerne, der bor i nærheden af det sted der, jamen hvis det er en mulighed, at vi for eksempel i en free association aftale med Danmark, eller hvem det nu skulle være, nu er Danmark bare det nærliggende eksempel, jamen så vil vi jo gerne have pengene tilfælder Grønland, for det er jo meningen, at vi skal udvikles med det, ikke afvikles med det, som man forsøger at gøre lige nu. Okay. Yes. Ja. Men så tager jeg den lige, altså det kan være, at vi kommer lidt tilbage til det lidt senere, men nu så prøver jeg lige at fortsætte nogle af de andre ting, jeg lige havde tænkt. Det er klart, jeg går jo rigtig meget op i sundhed og sådan nogle ting, så spørger jeg dig, okay, hvad synes du egentlig, at idrætten gør for et samfund? Jamen, idrætten gør rigtig meget. Lad mig sige på den her måde, jeg har heldigvis gået til noget sport her de sidste 2,5 år før den her valgkampagne. Så de sidste 3 uger, hvor jeg ikke har rørt mig og har siddet parkeret bag et skrivebord, altså
5 uger faktisk. Det gør, at hvis jeg ikke havde dyrket idræt før det, så tror jeg, at mit helbred har været rigtig, rigtig dårligt stillet lige nu. Og det er ikke kun helbredsmæssigt, det hjælper. Også socialt. Vores børn er vi jo i gang med at starte op med forskellige aktiviteter med forskellige idrætsgrene. Kun for at sikre os både det kropslige, men også det sociale samvær, der er. Så det sportslige, det betyder rigtig, rigtig meget. Både for befolkningen, men også for den individuelle. Du kan jo bare se håndboldkvalifikationen, der blev afholdt her. Der var folk jo meget op at køre over, vi havde et landshold, man kunne hæppe på. Så der er noget, man kan stå sammen om. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Ja, og så kommer jeg til det igen. Men altså, kan vi bruge idrætten rent behandlingsmæssigt til nogle ting? Der er ingen tvivl om, at vi i meget højere grad, hvis vi sørger for, at dem, der kan tåle det, nu er jeg ikke lægefaglig ekspert. Ja, men jeg tænker mere i forhold til måske nogle af de her børneinstitutioner og børn med lidt hårde kår og sådan nogle ting. Ja, der er ingen tvivl om, det som vi har set indtil videre, som virker i højere grad, det er jo, når de får nogle fysiske rammer, men også får lov til at udfolde sig fysisk. Det vil sige, rent faktisk bruge kroppen, at det fører noget godt med sig. Så jo, det går vi selvfølgelig helt klart ind for. Eller det gør jeg i hvert fald. Nu sidder vi ikke så mange her i dag, men gør jeg. Godt. Nå, men så, okay. Så er det så rent politikerspørgsmål her. Men hvad vil du så gøre for, at idrætten kan få eventuelt bedre kår i Grønland? Se, det er den gyldne løsning, alle har let efter længe. For det første, så skal vi have fundet en national sportsgren, som rent faktisk gør, mange har lyst til at bruge den. Og så skal vi have indrettet os med flere konkurrencer i løbet af et år. Det der med, at vi en gang om året mødes til et GM, der er for langt imellem. Hvis du kigger på, hvordan man udvikler sporten, idrætten i andre lande, jamen man siger den brede idræt. Ja, og det er også fint, det skal vi også have udbredt. Men vi er også nødt til at have de der turneringer, der kommer mere i gang på kysten. Og det betyder så for eksempel futsal, det er jo så en indendørs ting. Den kan jo afvikles over flere gange i løbet af et år, hvis man vil det. Bare for at tage det som eksempel. Ja. Så for at vi kan gøre noget der, det var den lange omvej hen til at sige, at vi skal gøre det billigere at komme rundt i landet, så vi rent faktisk kan sørge for, at det kan ske. Ja, for det er jo vores stod for. Det er lige præcis, det er jo fattigt dyrt for at komme rundt til turneringer og lave turneringer og lave konkurrencer, det er lige nu, ikke? Okay, så gør det billigere, og hvad er det så? Altså det, hvordan billigere hvad? Hvad skal være billigere? Der er flere aspekter i den del af. Den første, som vi har snakket om, nu ved vi godt, det skal blive dyrere at komme rundt i landet og dårligere med de store lufthavne. Det er det, som de har stillet op fra starten af fra Greenland. Men vi er ikke enige i, at status quo er den eneste mulighed. Jeg tror jo oprigtigt på, at hvis bare vi får lavet flere udvidelser, ikke store, vanvittige, dyre ting og sager, men noget, der rent faktisk har en operationel effekt. For eksempel, hvis vi forlænger de andre kortere baner til omkring de 1199, så kan de tage imod lidt større, og det behøver ikke engang være større, men mere moderne fly, som ikke kræver lige så meget reservedelslager, som de nuværende gør. Ja. Hvis vi gør det, plus at vi får opgraderet servicekontrakterne, fordi mange glemmer jo, mange bor i servicekontraktområder, og sådan set ikke engang har en flyver at kunne komme rundt med, jamen så har vi mulighed for at kunne udvide kapaciteten, og dermed også gøre det billigere ved at lave stordriftsfordele for rigtig mange mennesker. Så det er en flerskridtsproces, men til at begynde med, de steder, hvor der ikke er is om vinteren, der er det skibstrafikken, vi skal have optimeret. Ja, fordi altså nu du svarede det jo delvis på det, ikke? Fordi hvordan vil du finansiere og gøre det billigere, ikke? Altså det er rigtigt. Den del gør det billigere. Hvordan jeg vil gøre det billigere? Der er 2 aspekter i det. Det første, det er selvfølgelig, at lige nu, der har vi selskaber. Vi har rigtig mange selvstyrede selskaber, som skal levere afkast til landskassen, så politikerne har nogle penge at lege med. Ja. Det vil jeg gerne have stoppet. Selskaberne skal ikke være der for at levere penge til landskassen. De skal være der for at levere noget sektorpolitisk. Det vil sige, hvis vi tager Air Greenland-tilfældet, de er der for at levere transport. Ikke andet. Ja. Jamen, så skal de finde ud af, hvordan de gør det billigst og bedst. Ja. Med tryk på det første nok. Fordi vi har jo set, hvordan man gerne kan gøre det bedst, uden at nødvendigvis det bliver billigst. Så vi skal finde ud af, hvordan vi gør det billigst med det selskab. Fordi det vi prøver på hele tiden, det er de der skjulte skatter, det er dem, der skal væk. Så længe vi kan gøre det billigere ved at bede vores selvstyrede selskaber om at omlægge deres måde at tænke på,
jamen så får vi taget det første naturlige skridt, uden at vi skal ud og finde en finansiering. Så skal vi lave besparelser, fordi det mange glemmer, det er jo, at vi politikere, som har ansvar for landskassen, hvis vi sørger for, at vi ikke får lige så mange penge ind, jamen så skal vi nok omstille os. Så har vi ikke penge at lege med. Og så kommer vi ikke med alle mulige løfter, som borgerne skal betale. Nej, det er fint. Det behøver jeg ikke se så meget. Okay, så er der sådan et andet her. Det er, hvad skal der til for, at alle heroppe får et langt og sundt liv? Jamen se, det er faktisk noget af det, som vi har kigget på, hvor vi så har lavet en ny vurdering af den tvungne pensionslov fra 2015, som begyndte at træde i kraft i 18. Og grunden til, at vi gerne vil have den ophævet igen, fordi vi sidder og kigger på en gennemsnitsalder, som er meget kort heroppe. Ja. Og en af de måder, vi kan komme det til livs på, det er for det første, jeg vil ikke sige, at alle bare skal spise sundere, men vi skal have gjort noget ved boligproblematikken. Og det betyder ikke, at vi skal levere offentlige boliger til alle. Det betyder, at vi skal sørge for, at folk har en base rundt omkring, så de har noget tryghed. Og så det næste, det er sådan set det andet, du nævnte før, det er idræt. Vi skal have folk til at røre sig mere, så vi undgår livsstilssygdomme. Vi kan ikke undgå dem helt. Den moderne tidsalder er kommet, og det fører ofte sodavand, chips og alt muligt andet godt med sig. Pizzaer, burger har vi jo set bliver udbredt ret hurtigt. Men hvis vi sørger for, at vi ligesom får en grundlæggende viden ind om gode spisevaner, plus folk rører sig mere, jamen så har vi lidt bedre chance for at højne levealderen. Men vores hårde levevis heroppe, den skal vi have afbødet. Vi skal have gjort noget ved det. Er fysisk hårdt at bo heroppe for rigtig mange arbejdere. Ja, men ja, selvfølgelig, når vi nu snakker om det her, så synes jeg da også, at vi lige skal tage de to, i min verden også meget vigtige punkter. Det er jo altså alkohol og rygning. Så det første, det er altså, hvad kan vi gøre ved alkohol, som også er med til, at der er nogle mennesker, der får et hårdt liv? Fuldstændig korrekt. Hvis vi tager alkoholdelen først, jeg tror, det er rigtig godt at splitte dem op, fordi det er to lange diskussioner, tror jeg. Alkohol har vi to muligheder lige nu, som jeg ser det. Den ene, det er total ophævelse af alkoholrestriktioner, så vi har samme lovgivning som i Danmark, Sverige, nej, ikke forkert eksempel, Danmark og andre lande, hvor der ikke er så mange begrænsninger på. Ja. Den anden, det er at gå den islandske, svenske vej med Systembolaget, Spritbolaget, hvor man lader det offentlige have alkoholtallet, men også alle indtægterne, samt alle udgifterne forbundet med det. Så er der ikke længere det der private incitament til at ligesom få højnet et alkoholsalg. Så er der ingen reklamer for alkohol. Der er ikke tilbud på alkohol. Det er det offentlige, der står og sælger og får alle indtægterne ved det, men har også alle udgifterne. Det er den ene måde. Når man kan gøre det i Island for eksempel, hvor der er turisme og lignende, jamen så burde vi også kunne gøre det heroppe. Men det går selvfølgelig ud over en del selvstændige næringsdrivende, som forlader sig på det system, ikke er på den måde. Mm. Så hvis vi går tilbage og kigger på den anden med helt fri begrænsning, fordi vi hører altid om alkohol i forbindelse med Inatsisartut-valg for eksempel. Ja. Det der er udfordringen, det er, at når vi stiller op til Inatsisartut, så er vores lovgivning gældende for hele landet, når vi laver lovgivning. Ja. Vi har svært ved at lave enkelte lovgivning. Vi har tilladelser til, at kommuner kan lave strengere restriktioner i enkelte dele. Mm. Og når vi har det system i forvejen, så det, jeg har foreslået indtil videre, det er, at vi rent faktisk fjerner mange af begrænsningerne fra Inatsisartut-delen, hvis ikke vi vil den anden løsning. Ja. Lige nu virker det ikke til, at der er flertal blandt partierne til den islandske svenske model. Jamen så er det tilbøjeligt til at sige, men så lad os få åbnet fuldt op, liberaliseret helt alkoholsalget, men de kommunerne, den kompetence, der skal til for at sige, vi mener ikke, der skal være helt frit, der skal være lukket om søndagen i Nuuk, eller i Dormøt må man ikke købe det her, eller du ved, hvor man laver de der lokale tilpasninger. De har også nemmere ved at justere efter befolkningen. Jo, det kan jeg godt se, men altså, så kan jeg jo spørge direkte, ender vi nogle lande, der er gode til at drikke? Er de gode til at drikke i Frankrig, hvor de ikke har nogen restriktioner? Altså,
er verdens befolkning overhovedet klar til at drikke? Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at alkohol er en af de hvad skal man kalde det, rusmidler eller nydelsesmidler, jeg kan ikke huske, hvordan man betegner det, som er mest udbredt, som egentlig i teorien burde være ifølge basic krops, hvad skal man sige, hvor meget det skader kroppen, det burde jo være ulovligt. Men lige nu er der ikke nogen begrænsninger på det, for eksempel i Danmark, i forhold til her, og de har også højere alkoholindtag, end vi har. Jamen, det er det. Så umiddelbart, altså, synes jeg jo faktisk, altså for mig, der vil jeg synes, det ville være dumt at ophæve nogle restriktioner på noget, vi ikke selv kan styre. Og det er også derfor, som jeg siger, hvis vi skal fjerne det fra Inatsisartut, så er det med henblik på, at kommunerne skal have den kompetence, fordi det har de i forvejen i dag. I kommunerne i dag, der har de for eksempel allerede begrænsninger i yderdistrikterne. Randers i Dokkordomme, for at tage det som eksempel, hvor man ikke tillader bestemte salg og sådan noget der. Og det er sådan set kommunerne, der er gået ind og sagt, vi kan ikke, eller borgerne i det område, har behov for hjælp til at styre det her. Og derfor så har de lavet de begrænsninger. Men det er jo klart, at alle byer er forskellige, og det er derfor, vi siger, hvis vi laver en lovgivning, som giver nogle større kompetencer til kommunerne, jamen så kræver det også, at du og jeg har bedre styr på, hvad vil kommunen så med det? Ja, og så er det faktisk heldigt, at du stiller op til begge ting. Så hvis vi lige skifter kasket, og vi tager kommunekasketten på, hvad vil du så? Hvis nu, at det lykkes at gøre det mere frit at sige, at det er kommunen, der skal bestemme, hvad vil du så gøre, hvis du sidder i kommunalbestyrelsen? I det tilfælde der, lad os sige, at jeg sidder i Inatsisartut og har fået vedtaget lovgivning, det er fuldt liberaliseret, kommunerne har nu fået ansvaret for det. Ja. Så i Sommerså Kommune, der er der bestemte områder, hvor de stadig har behov for hjælp, hvor jeg så vil have det begrænset. For eksempel, vi ved allerede nu, at der er bestemte bydele i Nuuk, hvis vi bare tager Nuuk til at begynde med, der er der bestemte bydele, hvor man har problemer med, ikke kun alkoholsalg, men også hashsalg åbenlyst uden for butikker. Ja. Så når vi skal lave nogle forebyggende indsatser, for det er jo det, vi skal have gang i, det er jo ikke behandlingen, det er jo det forebyggende, jamen så skal man have kigget på, hvordan man egentlig tillader de enkelte butikker at have åbningstider med hensyn til alkohol, uden at de samtidig har den opfølgende, hvad skal man sige, forebyggende indsats ved de butikker. Og det lyder meget avanceret, men det er faktisk ret simpelt. Hvis du kigger i andre lande, så har man faktisk mulighed for at sige, hvis du skal have en alkoholbevilling, så er der nogle ting, du skal gøre for at sikre dig, at folk ikke misbruger alkohol. I hvert fald ikke i nærheden af der, hvor du sælger det. Og den opfylder det ikke lige nu. Lige nu går det helt hen til døren, og så stopper deres ansvar mere eller mindre. Ja, okay. Ja, fordi jeg synes, det er egentlig, der står på alkoholbevillingen, at man ikke må sælge til beruset folk. Det synes jeg, der er nogle steder, at det gør. Og udover det, så er det jo klart, at jeg gerne vil have, at alkoholbevillinger og lignende, den skal vi have lavet om, den måde, vi tænker på det på. Det skal ikke være dem, der allerede har, der bestemmer, om andre må få. Vi skal lave et nemmere system, så det er gennemskueligt over, hvem får alkoholbevillinger, og hvem må få alkoholbevillinger. Og igen, så er vi tilbage til det med forebyggelse. Hvis man bevidstløst laver et værtshus, bare for at tage det eksempel, midt i et sted, hvor der bor mange børn og alle mulige, og der kommer klager over det, jamen så skal det være relativt nemt at miste den alkoholbevilling, hvis det er, at man ikke laver det samme forebyggende arbejde i det sted, for eksempel. Ja. Så vi er meget inde og snakke om micromanagement, det vil sige meget tæt på borgerne, jeg gerne vil have, at der skal være effekter. Ja, en af mine kammerater har kommet med et forslag, der siger, altså, okay, hvad nu hvis vi bare sagde, med en meget hård stigning, og siger, en øl skal koste 100 kroner, i stedet for 14 eller 15, hvad det nu koster. Mm-hmm. Ikke hjælpe? Det vil helt klart hjælpe på kort sigt for dem, vi gerne vil hjælpe, forstået på den måde. Der er nogen, der ikke kan styre deres alkoholforbrug. På meget, meget kort sigt, så vil det have en effekt. Problemet vi får, det er, at det ikke er de bedre bemidlede, som kan styre deres forbrug måske. Det er ikke altid, det hænger sådan sammen, men oftest. De vil ikke blive påvirket af det. De vil bare købe lidt mindre, men de kan stadig styre det. Dem, der ikke kan styre deres alkoholforbrug, de vil bare få endnu flere udgifter forbundet med deres misbrug. Så vi er tilbage til det med, at det er både forebyggende, og så skal vi også sørge for, at folk kommer ud af deres alkoholmisbrug. Ja, okay. Og det er uanset om vi kan lide det eller ej, det gør det billigere for dig og mig at forebygge, det er klart. Ja, okay, godt. Nå, men så går vi, okay, altså jeg ved ikke, om jeg fik de svar, jeg gerne vil have, men det er jo heller ikke altid mig, der bestemmer jo. Så
Det er okay. Heller ikke mig. Men hvis vi ikke snakker om tingene, så finder vi heller aldrig ud af, hvad den rigtige løsning kunne være. Fordi det kan godt være, der er en, der sidder og lytter med. Jeg har slet ikke kigget på, om der er spørgsmål. Men hvis andre har et bedre løsning på det her, jeg lutter ørerne. Vi har selvfølgelig nogle rapporter, vi forholder os til, og vi har nogle diverse interesseorganisationer, som forsøger at påvirke os til at træffe den beslutning, de mener er rigtig. Og langt hen ad vejen, så baserer jeg det, jeg mener er det rigtigt, på hvad fagfolk anbefaler. Ja. Så det er ikke kun fordi, jeg gætter mig frem til, hvad jeg tror og synes, men oftest, så er vi ikke alle sammen enige om det her, selvfølgelig. Ja. Okay. Ja, men altså, men vil jeg lige den ligge lidt, og det kan være, at vi ikke tager den op igen. Men det næste, det er så de her cigaretter her. Hvis man kigger på kurver og ser, hvad dør folk af, ikke, så er kurven med cigaretter jo helt vildt meget højere end alt andet. Så man må, altså, hvad kan vi gøre ved dem? Der er ikke noget at gøre, end at vi skal have forebygget meget bedre, end vi gør i dag. Og jeg har ikke den gyldne løsning, men jeg ved, at vi skal forebygge. Ja. Fordi det, hvor vi skal sætte ind, det er børn og unge. Ja. Det er ikke de gamle, det er ikke de voksne. Dem, der har lært at ryge. Der er nogen, vi er nødt til at sige, ja, I er begyndt at ryge. Vi kan ikke gøre så meget for jer, udover at have nogle afgifter på det, så jeg ikke synes, det er så fedt. Men hvis vi bare forhøjer afgifterne på cigaretter, så er der faktisk rigtig mange ældre, som vil blive ramt af afgiftsstigningen, helt uden, hvad skal man sige, at kunne gøre noget ved deres misbrug, eller hvad man kan, deres brug af cigaretter. Så den gyldne løsning, den ligger ikke lige for, fordi ellers tror jeg, at alle partierne havde gjort det, men den starter med forebyggelse. Vi er nødt til at forebygge meget mere. Ja, det er rigtigt, men altså stadigvæk, når jeg er sulten og har lyst til bananer, og jeg er ude at leve i ballongeren der, og kun har 2, og ikke har flere, så har jeg ikke flere. Altså, men altså, okay, jamen, jeg ved godt, det er selvfølgelig meget, men det er fint. Forebyggelse, det har du fuldstændig ret i, fordi det er godt. Ja. Nå, men hvis folk starter med at lade være med at begynde at ryge, meget så er det første skridt rigtig godt. Hvis folk er begyndt at ryge, for eksempel når de er 12-13 år, altså det er der problemstillingen opstår. Ja. Så er vi tilbage til det med idræt, du snakkede før, og det er derfor, jeg siger det som en del af en forebyggelse. Hvis vi aktiverer folk mere, jeg kan love dig for, at jeg har set mange, som ryger, som hoster og hakker efter at have løbet 500 meter, fordi det passer ikke så godt sammen. Nej, så vi skal have gjort folk mere aktive, men vi kan jo ikke tvinge folk til at være aktive. Godt, men okay, nu så har jeg lige prøvet at forberede, bare for sjov, har jeg prøvet at forberede sig nogle ja-nej-spørgsmål, hvor jeg så eventuelt kommer med nogle uddybende spørgsmål bagefter. Yes. Vil du gerne være Grønlands præsident, eller hvad det nu hedder? Ja. Jeg kan ikke sige, yes, det vil du gerne. Det bliver godt. Kan vi gøre noget med de mange biler, vi har i Nuuk? Ja. Hvad kan vi gøre? Der kom det opfølgende. Ja, nej. Ja, se, de mange biler, der er 2 forskellige måder at gribe det an på. Det ene, det er, at man kan udvide vejnettet. Vejnettet har jo slet ikke fulgt med den massive udbygning af bilparken, vi har haft. Den anden, det er jo, at fodgængere, stier, cykelstier og alt det der, de er heller ikke fulgt med på samme måde. Man har lavet noget. Jeg skal slet ikke underkende, at der er nogen, der har forsøgt. Ja. Men det har jo ikke kunne følge med. Vi har så massivt mange biler i Nuuk nu, at det er svært at komme fra Nuussuaq bare ind til centrum, uden at holde bilkø om morgenen og hjem igen om eftermiddagen. Og samtidig, hvis det så er sommer, så er der støv over det hele. Ja. Så den ene, det er, at hvis man kan gøre noget ved vejnettet, det er også en del af de ting, jeg går til valg på til kommunalvalget. Jeg vil gerne have gjort noget ved vejnettet. Rundkørslerne fungerer ikke. Ja. Den anden, det er at gøre det mere attraktivt med offentlig transport og cykler. Altså, den grønne del af det skal vi have gjort mere ved. Ja. Det kunne da være skægt, hvis vi kunne få indført en, nu kan jeg ikke engang huske, hvad de hedder officielt, men de der elektrisk drevne tog, som hænger, og som kan køre fra Ringerbut ind til centrum, morgen, middag og aften, bare køre, hvis det var på vandkraftværket, hvis der var strøm nok i det. Hold kæft, det kunne være godt. Ja. Og grund til at sige, det er dem, der hænger, fordi så har de ikke problemer med sneen. Ja, så fylder de heller ikke på vejen. Ja, det er god idé. Ja. Netop. Men det har lidt lange udsigter, fordi det er halvdyrt. Og den har jeg ikke en finansiering til endnu, fordi jeg skal først have fundet ud af, hvordan skal byen udvides,
før vi kan komme videre med det. Ja. Så cykelstier, øge incitamentet til offentlig transport, og her snakker vi, når vi gør noget ved vejnettet, at der om morgenen og eftermiddagen som minimum skal være en busbane. Det vil sige, så du ikke kører ind til byen, men hellere vil tage bussen, fordi den kører direkte uden at holde i den kæmpe bilkø, der kommer hver dag. Ja, den kender vi faktisk fra Norge. Der har vi sådan en carpool-spor, hvor busserne, offentlig transport kan køre. Så det, og taxa, det er faktisk... Men for at vi kan gøre det, så er der nødt til at være flere afgange, for eksempel fra Ringvorbund ind til centrum. Altså vi er nødt til at have bedre mange flere ruter, og det betyder også, nu kan jeg jo så ikke diktere for noget bus sige herfra, men jeg så jo gerne, at man lavede en bedre optimering, så alle busserne ikke nødvendigvis skal ud til alle grene af hele byen hele tiden, men at man får de der menneskemængder bragt frem og tilbage mest hensigtsmæssigt. Men altså, kunne jeg så tænke mig at spørge, kunne du godt finde på at gøre det gratis med offentlig transport? Planen for mit vedkommende, det er jo klart, at når vi i forvejen bruger så mange offentlige penge på offentlig transport og veje og alt det der, at det skal være en del af det, vi betaler for, som skat, så det er helt gratis. Børnene nyder godt af det i dag, når det er skoletiden, men om aftenen får de problemer, og i weekenden, og vi skal have fundet en måde, hvorpå at pengene ikke er det, der driver det. Og der er vi nødt til at gå med på en dialog med de andre partier også om, for vi har nogle måder, at det kan finansieres på, men det er ikke altid, vi lige er enige om prioriteringerne. Nej, okay, for det var det næste, jeg ville spørge om, det var, hvordan du vil finansiere det, ikke? Men det er jo ikke det. Altså, det er nemt at sige, at vi skal gøre det gratis, og flere vejbaner, uden at have økonomien med sig, ikke? Altså, men du har en prioriteringsplan. Ja, helt klart. Kan du komme med et meget, meget groft, eller kommer det an på forhandlinger, eller hvad? Det kommer nemlig meget an på forhandlinger, fordi det vi må sige højt og tydeligt her, det er jo, at der er jo 2 partier med i alt 5 borgmesterkandidater imellem sig. 4 i det ene og 1 i det andet. Og hvem der vinder, hvem der får flest stemmer indtil videre, det aner vi ikke. Nej. Så vi er nødt til at se, fordi vi har set den hidtidige regering, eller borgmesters, og den, prioritering, de har lavet, men vi ved ikke, hvad de andre vil. Vi ved, hvad vi gerne vil lave om på den eksisterende kommuneplan og eksisterende budget, fordi der skal laves om i den. Men vi ved ikke, hvad de andre vil endnu. Det er ikke tydeligt, og det er derfor, jeg sådan hænger lidt i bremsen med, hvad jeg vil prioritere i hvilken rækkefølge. Ja. Ja, altså det er selvfølgelig lidt købt det, du siger nu, men alligevel, altså stadigvæk, så kan jeg godt forstå, hvad du siger. Men altså, vi lavede jo Gør mig sund, det var jeg med til i 2000, altså for eksempel 2012, der havde vi sådan en cykelrundtur, hvor vi inviterede alle politikere, både lokale og landspolitikere, og gennemgik, hvordan altså vores blødtrafikstruktur er opbygget nu, ikke? Og der blev så besluttet fra borgmesteren, daværende borgmester, at vi skulle gøre byen grønnere. Og den har jeg har så siddet i sådan en gruppe der, og hvad er der egentlig sket? Ikke? Der er kommet et lyskryds, som faktisk overhovedet ikke egner sig til cykler, fordi man slet ikke kan komme derover. Og der er ikke engang en cykelbane der, ikke? Altså, og der er ikke kommet et eneste cykelsti siden 2012. Og man sagde, at man gerne ville gøre byen grønnere. Og altså, det er jo heller ikke kun cykelsti, det er bløde trafikanter det hele taget. Der er slet ikke, siden 2012 er der ikke sket noget på det. Det kan godt ske, at der er lavet nogle planer, men jeg har ikke set dem. Ikke? Og det synes jeg mangler. Og jeg vil give dig fuldstændig ret, da du sagde, det er letkøbt, men du må også huske på, det er første gang, vi får nogen ind i kommunalbestyrelsen her nu. Jeg ved så, og det er også, det er fair nok, det du siger, ikke? Fordi det handler om forhandlinger, og man skal også forstå, at ikke låse til noget, men love noget, og så ikke kan holde det, fordi hvis det er andre måder, man skal forhandle på. Det er fair nok. Okay. Og det skal lige nævnes, altså indtil videre er vi kun sikret 1 mandat. Vi håber på flere. Ja, og så er vi tilbage til det med dobbeltmandater. Grunden til, at jeg stiller op, det er jo selvfølgelig også, at jeg vil gerne sikre nogle af de her ting. Jeg er blevet spurgt om det der med, hvad så hvis jeg bliver valgt ind til det andet, og så videre, så videre. Men det kommer du måske ind på senere. Nej, fordi det kan jeg kan se, at alle de andre også gør det, ikke? Altså, så det er fint nok. Jeg synes egentlig, at sidste gang, da jeg spurgte på det, så svarede det fint nok. Så vi tager den lige lidt senere. Det er stadigvæk et spørgsmål. Synes du, en cruise-turist er god i Grønland? Nej. Hvad kan vi gøre ved det? Selvfølgelig. Jamen altså, cruise-turister, de er ikke gode for Grønland, uanset hvordan man vender og drejer det.
Forstået på den måde, de der krydstogtskib, de forurener afsindig meget i forhold til den smule natur, vi har heroppe. Når jeg siger smule, vi er jo kæmpe land, men de forurener afsindig meget i forhold til, hvad vi ellers gør. Ja. Udover det, så lægger de ikke penge i byerne. Jeg vil rigtig gerne være en af dem, der påstår, at turismen er vejen frem for landet. Men jeg har svært ved at se, hvordan vi kan tvinge krydstogtturister til at begynde at lægge penge i landet, når de ikke engang gør det på Svalbard, Norge, nogle af de andre steder. Der er ingen steder, hvor det lykkes dem at få dem til at bruge penge. Så det er en elendig idé med krydstogtturisme, set fra min side. Men hvis vi skal have turister, hvad skal vi så have? For nogle turister? Ja, jeg synes, jeg er uenig med mange af de ting, som blandt andet Visit Greenland har lavet, og som Resort Business Council, fordi jeg ikke mener, at de offentlige penge skal drive turisme. Men når det så er sagt, så synes jeg, at de har fanget meget af de rigtige kundesegmenter indtil videre, nemlig adventure turister, som det hedder, nemlig dem, der rent faktisk har mange penge, og gerne vil herop og være en del af det her spændende arktiske noget. Så det er dem, jeg tror og håber på, der kommer til at fortsætte. Men igen, nu ved vi jo ikke, hvad resultatet bliver med Lufthavnsparken. De påstår, at det er masseturismen, der skal drive det. Jeg tror det ikke. Men hvis der ikke kommer masseturisme, så løber projektet ikke rundt. Så det er sådan lidt en spændende ting, vi går i møde. Godt. Stadigvæk nej spørgsmål. Kan det godt lide at cykle mountainbike? Morten for hunden der. Det er længe siden, jeg har cyklet. Ja, det kan jeg godt. Det er bare længe siden, jeg har cyklet. Meget intern kammerat. Yes. Den var lidt dårlig. Nej, det er fint. Igen, som vi præsenterede dem, der fulgte med til at begynde med. Vi er jo personlige venner. Det er politik, det her, men de der stikpiller må gerne komme en gang imellem, for du har spurgt mig flere gange, om jeg ikke skulle med ud at cykle. Okay. Skal der flyttes arbejdspladser fra Nuuk? Nej, jeg kan ikke se, hvor vi skulle flytte dem hen, og hvorfor. Hvordan vi skulle sikre arbejdskraften. Nej, det var nej. Ja, godt. Okay, hvorfor skal der ikke flyttes arbejdspladser? Jamen, der er flere grunde til det. Rent faktisk, så er jeg i parti med nogen, som har prøvet at gå til valg på at flytte arbejdspladser. Ja. Hans Enoksen og Jens Nabadov, de har tidligere været med til at flytte virksomheder væk fra Nuuk. Den ene virksomhed havde en omsætning på over 900 millioner om året, og efter, jeg tror, de sagde 2 eller 3 år, så var den lukket. Fordi medarbejderne ville ikke følge med. Medarbejderne kunne ikke få deres familier med. Medarbejderne kunne ikke få et familieliv til at fungere, selvom de fik flyttet med. Altså, der er så mange udfordringer forbundet med, at man bare flytter arbejdspladser. Så den har vi jo selvfølgelig snakket om internt, og så sagt, det er ikke en vej frem at så sige, at vi flytter ud. Så den er meget simpel. Det er for at skåne både virksomheden, medarbejderne og familierne, at vi siger nej til udflytning af arbejdspladser. Ja. Ja, det er fint. Så har jeg egentlig ikke, men så kunne jeg godt lige tænke at komme lidt tilbage på nogle af de spørgsmål, jeg stillede måske første gang, altså på del 1. Det er sådan lidt det her med, altså, der er jo flere, der egentlig er kommet ind på, og synes du er en racist, fordi vi skal finde ud af, hvem er grønlændere? Altså, kan du lige forklare mig, hvorfor skal vi det? Ja, det kan jeg godt, og det, som jeg også startede med at sige, dengang vi to snakkede om det første gang, emnet skulle jo have været op sidste år til vores samling. Og grunden til, at den skulle op, det er fordi, der skulle have været kommet et forslag fra mig nu, om et CPR-register. Ja. Der er 2 nemme indfaldsveje til den her. Den nemme, det er jo først og fremmest, i dag findes der ingen definition af, hvem der er grønlænder. Vi har intet på skrift om, hvem er grønlænder. Så hvad betyder det? Jo, det betyder, at vi rent faktisk ikke ved, hvilke rettigheder vi skal give hvem. Et godt eksempel, det er jo, i dag, der kan vi jo indhandle sælskind her i landet. Og vi kan rent faktisk sælge dem til EU, selvom der er et sælskins importforbud i EU. Men der står en betingelse for, hvem der må indhandle dem. Det er kun inuit for eksempel. Så vi har nogle lovkrav fra EU, men vi har ikke tilsvarende definitioner, hvem der er hvad. Og det har ikke noget med, at vi gerne vil have nogle ting for os selv eller et eller andet. Det er ikke fordi, vi vil fratage nogen et dansk statsborgerskab. Vi vil ikke fratage nogen noget, men vi mangler en lovgivningsmæssig definition af, hvem er grønlænder.
Hvis definitionen blev, at hvis du har boet her et halvt år, så er du grønlænder, jamen så er det den, der bliver vedtaget. Det er jo et simpelt flertal, der finder ud af, hvordan skal vi indrette det her. Ja. Men vi har aldrig haft debatten før. Ja. Og det er jo det, der er rigtig, rigtig underholdende, når du ser de store partier snakke om selvstændighed. Jamen, hvem er det, de vil levere selvstændighed til, når vi ikke har nogen identitet? Hvis du går ind og kigger på Færøerne, de har et CPR-register. De ved, hvem der er færing. Islændinge har et CPR-register. De ved, hvem der er islænding. Danmark har et CPR-register. De ved, hvem der er danskere. Vi har ingenting. Intet. Ja, det har jeg også. Altså, det er jo først nu efter, at det er kommet lidt frem, at jeg er begyndt at tænke over det. Ikke? Og det har jo ikke været vigtigt for mig, om jeg var det ene eller andet, men altså selvfølgelig jo alligevel lidt, fordi da jeg kørte for det danske landshold, det blev man jo nødt til, når det blev langere og skulle med til VM, så stillede vi for Danmark. Der ville vi rigtig, rigtig gerne kunne stille som grønlænder, men det var en anden sag, ikke? Men så på en måde er det rigtigt, ja, jeg kan godt sige det. Vi har haft det samme interessante spørgsmål formuleret på en anden måde, fordi der var en, der sagde, at det er strid med menneskerettighederne, hvis andre ikke får lov til at kalde sig grønlændere. Ja. Hvis 2 danskere tager til Spanien og får et barn, hvad er barnet så? Spanioler eller dansker? Mange tror faktisk, man bliver spanier automatisk. Det gør man ikke. Men barnet er dansker. Ja. Fordi man er sikret indtil man er 21 dansk statsborgerskab. Ja. Herop har vi ingenting. Vi har ingen bestemmelser om alt de her. Det vil sige, at alle, der er født herop, de er danskere. Ja. Alle, der bor herop, er danskere, for vi har dansk statsborgerskab. Og vi kan aldrig få Grønlands statsborgerskab, hvis ikke vi bliver en stat. Det er derfor, det hedder statsborgerskab. Ja. Så den der med, hvem der er grønlænder, det er jo ikke et spørgsmål, om man ikke må være født herop, eller hvem dine forældre er, alt det der. Det er simpelthen fordi, vi har ingen guidelines i dag, vi har ingen retningslinjer overhovedet. Til gengæld har vi noget, som folk faktisk ikke er klar over. At du skal have boet her i 7 år, for at få et tilhørsforhold. Okay. Men det skal registreres ingen steder. Altså, jeg har i hvert fald hørt om, at hvis man skal søge småskala, skal man vist nok have betalt skat her i 2 år, ikke? Men det vil sige, reelt, så kan man jo måske søge småskala, hvis man, det ved jeg ikke, at spanioler har boet her i 2 år af skat, så kan man få lov til at samle sten her. Og det kan du kan jo, der er jo, nu skal jeg ikke nævne andre nationaliteter, men der er andre nationaliteter, der tager sig til Grønland og laver turismevirksomhed. Ja. Altså, hvor de tager deres egne kunder med fra andre lande. Ja. De bruger ikke de lokale, de har deres egne arrangementer, og så tager de afsted igen, når sæsonen slutter. Ja. Alt det kan du jo ændre, hvis du bare laver noget så simpelt som et register på, hvem er grønlænder. Det behøver ikke være det, som vi tror og håber, det skal være i dag. Men det skal også være en måde at sige, vi skal beskytte vores lokale virksomheder, vores lokale omsætning. Vi vil jo gerne have, at folk handler lokalt. Men hvad betyder lokalt, når vi ikke engang har en definition af, hvad der er lokalt? Ja. Altså fordi det er jo også noget, vi er Handelsstandsforeningen, som jeg sidder i, altså har været gået meget op i, det er netop, altså hvordan kan vi få det offentlige til at købe mere lokalt? For det synes jeg faktisk ikke, de gør i særlig stor grad. Er det noget, du har en idé om, hvordan? Ja, og det kan jeg huske, vi også snakkede om lidt sidste gang, og hele indfaldsvinklen til det her, det skal være, at vi skal have skaffet nogle incitamenter for det offentlige til at bruge de private. Ja. Vi skal samtidig også have de private til at lave den samme måde at sige, vi gør tingene fair. Forstået på den måde, jeg har lige været nyse, beklager. Det er i orden. Den var tæt på den der, for åben skærm. Og så kommer den lige pludselig sikkert. Ja. Nej, handle lokalt var det, vi kom fra. Ja. Det kan være, jeg skulle puste næse først. Nej, nu kører vi videre. Handle lokalt er vigtigt af flere årsager, fordi vi skal have pengene til at løbe rundt her i landet. Og det er også noget af det, som incitamenterne, vi kigger på, det er jo, at vi skal have fundet ud af, hvordan vi gør det mere attraktivt for det offentlige, at tilvælge en lokal virksomhed. En grønlandsk virksomhed. Igen så, hvad er grønlandsk? Ja. Det skal ikke bare være en underafdeling af noget, der er i Danmark, som så bare kører ordren videre til Danmark, for eksempel. Ja. Fordi vi har jo samme selskabslov, skal det lige nævnes, ikke? Så vi kan ikke rigtig skelne i dag. Så vi skal have givet incitament til at handle med lokale grønlandske virksomheder. Det betyder så også, at de lokale grønlandske virksomheder skal have lidt nemmere adgang til noget transport, der fungerer, uanset hvor det er fra. Ja, vi skal ikke tvinge jer til at handle i andre lande eller noget,
Vi skal sørge for, at I har lidt nemmere adgang til varerne end i dag måske. Det bliver lidt kryptisk, men det er fordi, jeg gerne vil komme ind på det senere, når vi snakker om infrastruktur også. Hvis vi kommer ind på det. Ja. Fordi det er ikke kun flyfragt, vi skal have gjort noget ved. Det er ikke kun flypassagerer, vi skal have gjort noget ved. Det er også skibstrafikken, vi skal have gjort noget ved. Så når vi kigger på handle lokalt, så er det fordi, vi gerne vil have... Når du har din virksomhed, du har ansatte. Når vi lægger en ordre hos dig, så betaler du løn, du betaler lagerplads, du betaler alle de ting, der gør, at pengene løber rundt. Jeg ved godt, du skal købe varerne i et andet land. Ja. Men jo mere du sikrer at handle med det offentlige for eksempel, jo mere kan du finde ud af, hvordan skal du handle ved grossister andre steder, eller helst producenter direkte andre steder. Og hvis du ikke kan sikre dig det offentlige, jamen så kan du heller ikke de der ting. Så har du ikke incitamentet til at finde stordriftsfordele. Ja. Jeg skal lige skrue lidt op for temperaturen. Ja. Så det var det incitament, vi skulle have til, at de lokale vil. Jeg mangler nu. De lokale skal selvfølgelig også finde ud af, hvordan lader vi så være med at flå det offentlige for penge ved hvert udbud. Hvis man ved, jeg ligger relativt alene i det her udbud, nu kan jeg sætte prisen, som jeg vil. Man skal have fundet det der fornuftige niveau mellem os, så man ikke måske bare giver fragten skylden for ting af dyre, som vi også har hørt. Ja. Så vi skal have fundet det der et fair niveau, hvor vi selvfølgelig skal kunne lægge ordre i udlandet, men primært skal sørge for, at det er her i landet. Fordi pengene skal køre rundt her i landet. Ja, jeg synes, det må gerne være lidt dyrere ved at handle lokalt i min optik. Ja, det lyder godt. Okay, nå, så prøver vi lige, nu har jeg lige, nu er det ikke fordi, at jeg har hørt så meget politiske emner, ikke? Men der er et parti, der synes, at når man er ansat i et offentligt eget selskab, så skal man snakke kun grønlandsk. Hvad synes du om det? Det kommer ikke til at ske. Jeg ved ikke. Altså, vi har set meget symbolpolitik, hvor jeg tror, vores parti har markeret sig meget kraftigt tidligere på blandt andet selvstændighed. I år, der har vi lavet en lille film for at vise det, der blev misforstået sidste gang. Fordi det er jo op til os at sørge for, at budskabet bliver forstået korrekt. Ja. Og vi har ikke et behov for at komme med en skarp retorik. Vi har et mål, det er selvstændighed. Og den der free association ting, vi snakker om, den ligner jo det, vi laver i dag. Så den er ikke farlig for nogen. Det er så kun, vi begynder at pille ved sprog og lignende, og tvinge, eller forsøge at tvinge folk til noget. Vi opnår ofte det modsatte. Men, når det så er sagt, når du så går ind og kigger på det, de har sagt, det er, at de vil tvinge folk til at, eller de påstår, at de ikke vil tvinge folk til at snakke grønlandsk. Der er ingen sanktionsmuligheder. Jeg ved ikke, hvorfor de er kommet med det. For hvis du går ind og kigger på det andet tilsvarende forslag, regeringen havde sidste gang, det var en lærlingelov, som vil forsøge at forpligte virksomheder til at have lærlinge. Men hvis de ikke tager lærlinge, hvis de ikke vil det, så får de en sur smiley. Mm. Hvad fanden skal vi bruge det til? Altså, ja, hvor ligger den her der ikke set. Det batter jo ikke en skid. Skal vi så have en smiley-ordning på sprog? Så hvis Morten ikke kan grønlandsk, så får han en sur smiley. Ja. Hvad hjælper det? Altså, det er symbolpolitik, når det er værst, for at sige det pænt. 2 sekunder, Morten. Der er faktisk en, der spørger her. Og jeg tror, det har noget at gøre med den hvem er grønlænder. Det er Gert Brask, der skriver, hvad med de grønlændere, der ikke bor i Grønland, men så bor uden for landet på grund af sygdom? Skal de udelukkes? En straf, fordi det grønlandske sundhedsvæsen ikke kan varetage og behandle en sygdom. Tænk også på dem. Og jeg tror, det som Gert han mener, det er, om det er kun når man bor her, at man er grønlænder. Og så er vi tilbage til det, som jeg snakkede om tidligere, at vi har ikke en definition. Vi har ikke noget med, hvem er grønlænder i dag. Nej. Og så er vi tilbage til noget andet, som jeg også nævnte, statsborgerskab. Det er noget helt andet nemlig. Fordi lad os sige, at vi i morgen, den 7. april har haft valget, og jeg har på magisk vis fået 16 mandater, jamen så begynder forhandlinger med den danske stat om free association, så finder vi ud af, hvordan vi skal gøre det, vi fortsætter med bloktilskud, vi fortsætter alt det, vi kender i dag, bortset fra, vi ejer landet. Så sker der en anden interessant ting. Der er 2 ting, der sker. Det første, det er, der er en masse mennesker, når de har stemt for den lovgivning, den free association aftale, der får et grønlandsk statsborgerskab. Det er uanset om man bor i Danmark, eller i Grønland, eller hvor man end bor, så er der nogen, der vil få grønlandsk statsborgerskab automatisk.
Nummer 2, så er der nogen, der har tilhørsforhold, som også kan få et grønlandsk statsborgerskab. Og det er også rimelig simpelt. Så er der den tredje. Vi vil aldrig drømme om at fratage nogen et dansk statsborgerskab, fordi det kan vi ikke. Ja. Så dem, der ikke vil have et grønlandsk statsborgerskab, som ikke er interesseret i det, de vil stadig kunne blive boende her. De vil stadig have de samme rettigheder som i dag, som danske statsborgere. Så der er ikke en helt stor forandring, der sker der. Men det, som Gert han så spørger om, hvem dem, der flytter til Danmark, fordi de ikke kan bo her i landet på grund af sundhedsvæsen, jamen de vil stadig være omfattet af enten, at de kan beholde det danske statsborgerskab, eller få et grønlandsk statsborgerskab og blive boende i Danmark. Det er jo derfor, man skal lave de der forhandlinger. Hvordan skal man behandle vores statsborgere? Og vi har jo ikke tænkt os at smide nogen ud. Tværtimod, vi har brug for flere folk. Så det var lige for at tage Gerts spørgsmål til det der, så han ikke tror, at vi har glemt dem i Danmark. Men det er mere... Ja. Nå, men så okay, så vi kom lige ind lidt på noget fragt, på noget infrastruktur. Yes. Det er jo også noget af det, som, skal vi sige, i hvert fald via det arbejde, jeg har, og Handelsstandsforeningen, altså vi er jo meget udfordret af, at hvordan vi kan få varerne til Grønland. Har du en idé om, om det kan blive bedre? Ja, vi har jo den nemme løsning. Det er jo, at vi skal have fundet ud af, hvordan vi får lavet et udbud til og fra Grønland. Udbud internt i Grønland. Vi har stor havn, Sikogi Harbor. Den mener vi ikke skal fortsætte, som den gør. Den skal ikke tage kunderne som gidsler. Den skal omlægges til noget andet. Men det er sådan en Inatsisartut-ting, men som også hænger sammen med det kommunale. Vi skal have sørget for, at man kan sejle hertil på nemmere vis end i dag. Jeg ved godt, at Royal Arctic Line har lavet en masse flotte ting og sager med store skibe og lignende, men hvis det ikke giver en forbedring i pris og regularitet, så er det jo svært at retfærdiggøre, at man skal blive ved med det. Så er vi tilbage til det der med, at man skal lære af sine fejl, og man skal også sørge for en udvikling. Betyder det så, at RAL skal til at sælge deres skibe? Nej, vi skal ikke ind og pille ved grundfunktionen lige nu, men vi skal have fundet ud af, er der reelt andre, der kan gøre det bedre og billigere? Jamen så skal vi åbne op for den mulighed. Ja, sådan altså i min verden, altså de bare... Jeg skal bare lige lukke vinduet. Det er fordi radiatoren begynder at køre på fuld hammer, jeg kunne ikke forstå hvorfor. Okay. De varer vi får op, altså de ligger jo, altså jeg tror 80% af vores varer ligger vel i Centraleuropa et eller andet sted, ikke? Altså, så hvorfor fanden skal de til Aalborg eller Aarhus? Kunne man finde en bedre løsning, så de kunne få en havn længere sydpå, som gik mere direkte måske til Reykjavik og lave omskibning der, altså til Nuuk eller direkte? Jamen, og det er jo så der, hvor vi skal passe på med ikke at detaljstyre, hvad RAL gør og alt det der, fordi de har en direktion, som har nogle planer. Ja. Men det, som vi helt klart, og det er derfor, som jeg siger, vi skal have fundet ud af politisk, hvad vil vi i fremtiden, og det er så et kompromis, vi skal have lavet, helt sikkert. Men et af de ting, vi kigger på, det er, hvorfor skal vi sejle hele vejen til Danmark, for eksempel? Hvad er ideen med, at vi altid skal blive ved med det? Hvad nu, hvis vi ikke behøver det? Og det er ikke noget med, at vi ikke vil til Danmark at gøre. Det er ikke, fordi vi vil afskære forbindelsen til Danmark. Det er bare, hvem er bedst til at sejle fra Danmark til Island, som er tættest på os? Er det os, eller er det nogle andre? Fordi der er nogle krav til skibene, når de skal sejle i det arktiske. Og jo større krav der er til skibene, jo langsommere og dyrere bliver der, jo mere forurener det, osv. osv. Ja. Så hvis vi kan nøjes med at sejle så kort distance som muligt, jamen så er det den vej, vi gerne vil, eller jeg gerne vil i hvert fald. Ja. Altså lige nu, så får jeg jo også en del fra Amerika, nogle varer, og altså, de bliver som regel faktisk fløjet til Europa, og kørt fra Europa til Nordjylland, derude på Bøllerne, og så kommer det på en container der, altså det er jo også i min verden helt, altså det er i hvert fald en kæmpe omvej. Ja, og en af de vigtigste ting, vi skal have gjort noget ved, det er at sørge for at lave en frihandelsaftale med USA. Nordamerika generelt. NAFTA, hvis vi kan komme ind under den, genialt. Vi er uden for EU lige nu, og i den henseende er der ingen af os, der fatter i det politiske system, hvordan de nuværende naalakkersuisut og støttepartier ikke har kunne få lavet en frihandelsaftale med Brexit, i forbindelse med Brexit for eksempel, eller USA, hvorfor det ikke har været prioriteret højere. Og det har nok noget at gøre med manglende viden, eller berøringsangst, eller et eller andet. Vi har svært ved at se logikken i det i hvert fald.
Så et af de ting, vi gerne vil have gjort, det er jo at sørge for nogle bedre frihandelsaftaler. Men til det, så hører det faktisk også, at vores postvæsen jo skal have mulighed for at lave de rigtige prioriteringer på, når de giver besked til de andre, skal vi kalde det postvæsener rundt omkring i verden, hvilken vej kommer varerne så nemmest til Grønland? Fordi i dag, der er det jo Danmark, vi har en daglig forbindelse til nogle gange. Så er det klart, at de vil sikkert have den dertil, for at sørge for, at de kan komme herop. Men tænk, hvis det var Island, som ligger lige derovre. Ja. Så igen, så vi er over i det der med, vi skal rent faktisk have udviklet vores infrastruktur. Jeg er så ikke enig i, at det er den her løsning, de har valgt indtil videre, men det er vist ikke nogen hemmelighed. Der er vi måske ikke så forskellige. Nej, lige der er vi måske enige i det. Ja, okay. Ja. Altså, så hvad hedder det, på den sidste der del 1, der spørger jeg på, har du nogle idéer om, hvordan man kan gøre den enkelte Grønlands økonomi bedre? Dit svar var meget langt sidst, så du kunne måske prøve at dele den lidt op i forskellige sektioner. Jamen lad os tage den nemme først. Jeg prøver at gøre det lidt kortere end sidst. Ja. Først og fremmest, det der går galt ofte for politiske partier, det tror, hvis de kan have penge i landskassen. Jeg er faktisk af den modsatte mening, at vi skal lade være med at have afgifter, og så vidt muligt også skatter. Vi kan ikke komme ned på 0, jeg ved det godt. Ja. Men hvis vi vender os til, at vi skal have sænket afgifterne, hvis vi vender os til, at folk skal betale mindre for varerne, og vi derimod i det politiske liv må holde op med at love alt muligt og påstå, at vi kan bygge alt muligt, fordi borgerne betaler alt det, vi laver, jamen så vil vi faktisk komme lidt tættere på, at din købekraft vil blive bedre. Et godt eksempel, lad os tage, nu har vi haft nogle af de andre store selvstyrede, lad os tage Tele. Hvis Tele ikke længere er et AS, men er et nettostyret selskab, som det engang har været, basically har det hørt ind under infrastrukturafdelingen, hvis de ikke længere skal lave de store investeringer, og jeg ved ikke, hvad det ellers kalder det, med at lave søkabler og lignende, men at det er en landspolitisk ting, jamen så skal de måske begynde at levere så billigt internet og telefoni som muligt. Det vil så betyde, at du skal betale mindre for dit mobilforbrug, og mindre for dit mobildata og internet, alt det der. Hvis de ikke skal lave alt muligt andet sjov. Hvis KNI, nu bor vi så ikke et sted, hvor der bliver serviceret af KNI, men på kysten der er der mange, der bliver serviceret af KNI. Hvis de ikke længere skal levere overskud til landskassen, det samme med Tele jo, som skal levere til landskassen, så man kan bruge dem til lufthavne osv. osv. Hvis de ikke længere skal levere pengene til det, men skal sørge for at gøre det, som jeg sagde før også, så billigt og så godt som muligt, jamen, så går vi ikke længere op i profitten i de selskaber, og så vil varerne faktisk blive billigere for os to, uden at vi skal gøre noget. Ja. Men så skal jeg jo selvfølgelig lære at spare i det politiske, og ikke tro, at vi kan bygge en bro herfra til USA. Ja. Giver det mening? Ja, det gør det. Du nævnte også noget med nogle boliger. Gud ja, det snakkede vi også om sidst. Og det grund til, at jeg egentlig havde glemt det lidt, det var fordi, at jeg hørte en journalist snakke om, at vi ikke havde nogen reformer på valgprogrammerne i år, nogle af partierne. Og rent faktisk, så er det måske fordi, de ikke helt har forstået vores forslag med ind i AS. Vi har jo 2 dele af den. Den ene, det er, at vi gerne vil have alle offentlige boliger fra ind i AS skal foræres til lejerne. Og det lyder meget mærkeligt, men alle boligerne er købt og betalt. Vi skylder ikke nogen penge for den. Lejerne betaler dyrt for at bo i den, men der bliver ikke brugt penge til vedligehold. De falder bare i det bundløse hul, jeg nævnte før, som hedder landskassen, så bliver de brugt til lufthavne. Så hvis lejerne holder op med at betale til landskassen, men i stedet selv ejer bygningen, der er flere forskellige løsningsmuligheder, men det skal lige nævnes. Det kan jo også godt være, at SISA, pensionskassen, også køber nogle af boligerne for medlemmerne, der bor der. Og så er det dem, der udlejer dem til dem selv. Og så har de deres investering i det. Ja. Det andet, det er jo, der er også huse, som er selvstyreejet. Hvis boligerne bliver givet til dem, der bor i den, givet vel og mærke, de skal ikke sælges. Hvis de bliver foræret til dem, der bor i den, jamen, så vil de selv skulle tage sig af vedligehold. De vil selv skulle passe og pleje deres bolig. Fordi vi har lavet eksempler med, at der er nogen, der har boet i den i op til 30-40 år. De kommer jo aldrig til at eje det. Hvad så, når de dør? Jamen, de kan ikke gøre noget ved den.
Men altså, så jeg tænker sådan lidt, men det er jo selvfølgelig også fordi, at jeg bor her i Nuuk, ikke? Altså, at vil boligspekulanterne ikke hurtigt komme ind og forsøge at franarre sig nogen, der bor i nogle lejligheder, som man kunne købe dem billigt og sælge dem dyrt. Det er klart, at vi har heldigvis erfaringen med det, der hedder BSO-ordningen, boligstøtteordning, hvor man har gjort nøjagtigt det samme i 2005, hvor man forærede en masse boliger, huse til lejerne. Der lavede man det med klausuler, at du kan ikke bare lige få den, og så dagen efter går du ned, og så siger vi ejendomsmæglerne, jeg har noget til salg. Der er ligesom nogle betingelser, man kan bygge ind for at sikre sig mod det. Ja. Og det andet, det er, jeg tror, jeg glemte at sige det lige før, du og jeg, vi bor ikke i en bolig. Vi bor i vores egen bolig. Ja. Men det vil gavne os to, at vi ikke længere har offentlige boliger. I hvert fald mange af de 6.300, som de selvstyrede brugere ejer, hvis vi kommer af med dem. Fordi så skal vi to ikke hænge på skatteregningen, som kommer med vedligehold i tid og utider. Lige nu bliver der ikke brugt de midler, der skal til vedligehold, fordi man har brændt alle pengene af på lufthavne. Så du og jeg vil nyde godt af, at ejerne, dem der lejer det lige nu, bliver ejere, og selv skal stå for det. Og så lavede jeg også et eksempel. Nu bliver det meget teknisk, jeg gør det kort. Ja. Hvis man deler det op med det forventede renoveringsefterslæb og antal boliger, så er det ca. 400.000, der skal bruges per bolig, for at sætte den i helt moderne stand. Hvis du optager et 30-årigt lån, så er det 1.600-1.700 om måneden. Mm. Og det er lavere, det er under halvdelen af, hvad de giver i dag for at bo i de boliger. Ja. Så folk, hvis de ikke har behov for at renovere det, hvis de ikke har behov for et eller andet, jamen så står de i 0 husleje, det vil sige, de 5-6.000, de plejer at bruge til husleje, det kan de bruge til forbrug, eller opsparing, eller hvad de vil. 100%. Så det kommer os alle sammen til gode. Ja, okay. Jamen, det kan godt. Men så var det, det er jo cirka, altså groft regnet bliver der vel betalt husleje på cirka 250 millioner om ja, vi har i det offentlige budget... Men ikke at mangle dem, ikke? Altså... I det offentlige budget, så cirkulerer der omkring 0,5 milliard om året, som vil være en besparelse ved, at vi ikke længere har offentlige boliger i selvstyreregi. Fordi hvis du ikke betaler husleje og har din egen lejlighed, så skal du heller ikke have boligsikring. Altså, der er en masse affødte effekter, som gør, at det rent faktisk er positivt for os alle sammen. Jeg tror, mange misforstår det med de offentlige boliger. Det er en kæmpe underskudsforretning, vi har det. Jamen, det er det. Altså, det er ikke noget, der er positivt for nogen af os. Nej, det er utroligt, ja. Det skal så lige nævnes. Der er 2 versioner af det offentlige. Selvstyrets og kommunernes. Så vi mangler lige den anden del. Det er kommunernes. Ja. Kommunerne, der har vi behov for, at vi får lavet en definition, en bred definition blandt alle partier, om hvem er det, vi skal boligforsørge. Vi skal ikke levere til alle. Det skal vi simpelthen bare ikke. Det mener jeg ikke. For det første, fordi det kan ikke betale sig for det offentlige, hverken være bygherre eller være udlejer. Det har som der så her allerede vist. Ja. Du og jeg betaler for meget i skatter og afgifter for at finansiere nogen, der får en bolig gennem det offentlige. Men så kan man så sige, jamen der er jo boligmangel. Ja, men det er også fordi, vi bliver ved at prøve at lokke folk hertil ved at love dem offentlige boliger, så er det klart, at folk flytter hertil bare for at få en offentlig bolig. Men derimod, så skal vi have sørget for, at vi får lavet noget ordentligt byggemodning. Vi skal sørge for at lave et bedre vejnet. Vi skal sørge for, at vi kan komme bedre ud i baglandet og få udvidet byen, så der kommer flere byggearealer til dem, der rent faktisk har behov for en bolig, kan få lov til at få bygget noget. Lige nu, der er det rigtig, rigtig svært. Det er jo et lotto hver gang, at der er ledige arealer, og det er de samme, som vi ser det, der bygger hele tiden. Ja. Og det er den, vi skal have kigget på, hvordan vi får skruet sammen, så det ikke er det offentlige, man hele tiden siger, det er altid det offentlige, skal bygge boliger, og I andre kan lave butikker. Nej, vi skal hen til, at folk skal boligforsørge sig selv. Ja, okay. Så når vi snakker om boliger, så går vi lige lidt på lokalpolitik. Så skal vi sige, flere gange har jeg hørt det her begrænsning af, at det her det er der står, det er et enfamilieshus, så man må ikke udnytte kælder eller lofte. Har du en holdning til det? Ja, det har jeg da selvfølgelig. Vi har generelt alt for mange love, der begrænser os. Vi skal jo sørge for at få liberaliseret det punkt der. Jeg ved godt, når vi snakker om liberalisering, og grunden til at bruge det ord bevidst, det er fordi, at vi er jo blevet
af flere journalister indtil videre nævnt, som har et meget liberalt program, at der er nogen, der var en, der sagde forleden, vi er de eneste liberale her i landet efterhånden. Rigtig liberale. Okay. Det jeg gerne vil have opnået, det er, at vi skal have lavet et opgør med, hvad skal kommunen blande sig i? Hvor meget skal de styre, hvordan vi bor, hvor vi bor, hvordan det ser ud, farven på huset, hældning på taget, hvad det er lavet af, du ved, alle de der ting. Vi skal lave et opgør med, at embedsværk skal være det, der dikterer, om du kan bygge noget, eller om du kan bruge noget. Ja. Vi skal have en praktisk anvendelse af tingene. Vi har boligmangel, men vi ser nogen, der bygger i 2 etager, fordi de ikke må bygge højere. Ja. Det hænger jo ikke sammen. Jeg ved godt, at nogen tænker sig, jamen hvad med dem, der bor bagved, de mister deres udsigt. Altså hvis man har boet i andre lande, så ved man, det er ikke en selvfølge, man har udsigt. Altså hvis vi har boligmangel, så skal der bygges boliger. Ja. Så vi har mange opgør, vi skal have taget med at få fjernet love og bestemmelser. Nogle af dem kommer fra selvstyret af, nogle af dem er kommunale. Ja, okay. Hvad hedder det? Så jeg har ikke rigtig forberedt mere til den her gang i hvert fald. Det er også en time, vi holdt den kørende, Morten. Ja, det er det sgu da. Så jeg synes faktisk, altså, vi, som sagt, vi er jo egentlig stadigvæk gode venner, og vi er vel også enige om, at vi ikke er altid enige i alle ting, så nogle af de ting, du siger, er jeg måske ikke helt enig med dig i, men jeg synes faktisk, du har forklaret meget godt, hvad det er, du vil med det, og det lyder faktisk ikke helt dumt. Det lyder faktisk nogle gange meget, meget godt, men det er altid dejligt. Jeg kunne godt tænke mig måske at prøve og måske lige forberede nogle spørgsmål igen, og folk er meget, meget velkommen til at skrive på min Messenger Facebook der, for hvis vi kan nå det og lave en mere, så må de meget gerne skrive til mig, hvis de gerne vil stille Pelle nogle spørgsmål. De er også velkommen til helt sikkert at skrive til Pelle, kunne jeg forestille mig, ikke? Men det ville være meget skægt, hvis du vil være med på det her igen, fordi det betyder jo så også, at jeg ikke forbereder et eller andet i forvejen. Ja, det er det. Du kommer jo med spørgsmålene, så jeg er nødt til at forholde mig til det, når du lige har spurgt. Ja. Og det er også det, som jeg godt kan lide. Jeg tror, jeg lige skal gøre det helt klart for folk, der følger med. Jeg er meget liberalt anlagt, men med socialt ansvar. Det betyder så også, at det jeg gerne vil opnå, det er, at vi tager os af de svageste i samfundet, men slipper, skal vi sige det, kræfterne løs på resten. Så vi holder op med at holde folk i de der kasser med, at vi skal gøre det samme, som vi plejer. Og så kan jeg måske afslutte med at stille det første spørgsmål, jeg stillede første gang. Jamen, hvor ligger du egentlig, altså dig og dit parti, hvor ligger I sådan rent farvemæssigt eller blokmæssigt? Ligger I nogen steder? Ja, se, det er jo faktisk meget godt at slutte af med det, fordi vi har snakket om det mange gange. Vi har hørt snakke om rød-blå, og jeg ved godt, andre har været irriteret på os, fordi de kan ikke placere os. Når vi snakker om det ene, så lyder vi meget røde, og det næste øjeblik, så lyder vi meget blå. Og det er simpelthen, fordi vi ligger meget i midten på mange ting. Og det betyder så også, at vi har hverken røde eller blå, men vi plejer at sige, at vi er orange. Men vi er på nogle punkter utrolig liberale, og på nogle punkter utrolig socialt anlagt. Det, der er kodeordet, det er, så længe det ikke er på bekostning af os, der bor heroppe, så vil vi gerne være liberale. Så længe vi sørger for at holde hånden under dem, vi skal holde hånden under, så er vi liberale. Mm. Ja. Jeg tror, man kalder det socialliberale. Men, okay. Jeg spurgte dig jo så på ja-nej spørgsmål, om du vil være præsident, men hvis du ikke bliver præsident, har du så nogle idéer om, hvem der så skal blive det? Ja, nu kan jeg jo ikke bare indstille nogen, men hvis det ikke skulle være mig, så tror jeg, det skulle være en, så håber jeg, det bliver en, som rent faktisk læser på tingene. At det rent faktisk er en, der forstår konsekvenserne af ens beslutninger. Forstået på den måde, vi har set, hvordan man prøvede det i USA. Jeg ved ikke, om det var specielt vellykket med at tage en, som hverken er diplomatisk anlagt, eller ser synderligt meget ud til at interessere sig for fakta. Men jeg håber, vi ikke gør det samme. Jeg håber det ikke, det bliver en populistisk præsident, når vi kommer så langt. Ja, okay. Jamen, det er godt. For du svarer ikke på mit spørgsmål, men det er fair nok. Hvis det ikke må være mig, altså. Jeg er jo nødt til at pege på mig selv. Ja, selvfølgelig. Ja, det er klart. Det er godt. Det har du også gjort, faktisk. Ikke? Nu kalder jeg det præsident, det er, fordi jeg ikke lige kan huske ordet på det der. Eller hvad det hedder. Naalakkersuisut. Det er ham, som er præsident her. Hvad hedder han? Naalakkersuisut.
Ja, der var den. Lige præcis. Formanden for Nærmest. Ja, det var det, jeg vil sige. Jeg kunne bare ikke lige huske det. Ja, den kan jeg da også tage, men det kræver lige et par stykker mere end der er mig lige stemmer på mig. Ja, det er godt. Okay, men hvis vi prøver lige at have en lille løs aftale om, at vi måske kan prøve at gøre det her igen før valget, så kan vi jo, så kan folk jo prøve at følge med og kigge på den her. Og det der også lidt er i det, det er vel også, altså jeg har nemlig også spurgt på, hvor fanden kan jeg høre folks politikker, fordi jeg kan jo godt lide at komme ud i fjeldet, og så hører jeg podcast. Og den her kan du jo så høre på en podcast, ikke? Så vidt jeg... Jo, lige om lidt, når vi to er færdige, jeg har i det her system en måde, jeg kan downloade det på, og så uploader jeg det til det, der hedder Anchor FM. Ja. Og der kommer den ud på Spotify, den kommer ud på Apple, iTunes, og det eneste folk skal gøre, det er lede efter politik.gl. Der ligger min podcast. Ja. Så... Det er rigtig godt tænkt, fordi der er mange, der måske følger med nu, som ikke rigtig tænker over, at vi også kan lyttes til på podcast. Og der er vel også en hel masse, der ikke har hørt det her, ikke? Man måske egentlig godt kunne tænke sig at stille nogle spørgsmål, ikke? Så man kan i hvert fald, man kan høre det på det. Og det håber jeg så på, at vi kan nå igen en gang til. Skal vi ikke sige det? Lad os gøre det. Ja, godt. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan stille dig nogle spørgsmål, som jeg ikke er enig med dig i. Jeg prøver at forberede mig lidt. Jamen, der var faktisk nogen sidste gang, hvor du er jo ikke enig med mig i det med grønlænder. Det skal vi lige... Dem, der lytter med lige nu, det er nemlig fuldstændig rigtigt, det du siger, fordi du startede med at ikke være enig med mig i, hvem var grønlænder, at den var vigtig. Ja. Fordi vi ikke havde snakket om det. Og så sidder vi så og snakker om det. Men det er rigtigt, som du også sagde, vores lyd, den gik jo lidt ged, så det var ikke den der live-diskussion, som var der. Nej. Det er lidt ærgerligt. Ja, fordi vi kom ind på indianer og kom ind på alt muligt, altså det var egentlig meget godt. Og jeg vil næsten sige, der tror jeg faktisk nok, du fik overbevist mig lidt, men det er jo ikke sikkert, at det gør det ved andre, men jeg forbereder mig lidt til næste gang også, og så prøver at komme med nogle spørgsmål, som jeg gerne vil have belyst, og eventuelt også, som jeg ikke forstår, og også nogle spørgsmål til, hvad jeg gerne vil opnå, og måske også, hvad jeg er uenig, helt klart, hvad jeg er uenig med dig i, ikke? Altså, yes, selvfølgelig. Skal vi ikke sige det, Pelle? Lad os gøre det. Godt, ja. Tak fordi du gad være med i dag, Morten. Så sparker jeg dig af her, og så fortsætter jeg live. Det er godt. Vi ses. Vi snakkes. Ja. Hej. Så er Morten hoppet af, og han skal have rigtig stor tak, fordi han egentlig havde... Nu, jeg gør sådan der mistede jeg ham. Så blev han sparket ud af studiet. Hvis du gerne vil lytte til det her, så er den på podcast lidt senere. Det tager nok lige en halv times tid, før den er uploadet eller lignende. Men jeg er på Spotify. Der kan man også lytte til den anden session, jeg havde sammen med Morten. Den her har været live. Det har optaget i et træk. Så den er lidt over en time lang. Hvis du gerne vil have andre lytter til den, kan I dele den. I kan dele min podcast inde på Spotify og inde på iTunes. Den skulle også gerne komme på Google, men de er lidt mere omstændige at have med at gøre, fordi at jeg har brugt en anden e-mail, end den, som jeg normalt bruger. Og det kan de ikke helt finde ud af, men sådan er det. Så i dag, der tager jeg ikke så mange spørgsmål, fordi det her var en ren interview-team med Morten. Jeg håber, I har fået noget ud af det. Husk at like min side, og sørg for at abonnere på, når jeg selv laver udsendelse igen, så I kan følge med. Jeg er rigtig taknemmelig for, at vi har muligheden her, men jeg er også godt klar over, at der er rigtig mange, som ikke kender til den her debat, og rigtig gerne vil lytte til noget af det. Så husk at dele det her, husk at like det, og vi snakkes ved, og tak fordi I lyttede med og så med på liveudsendelsen.